Så Mega Frans, Rikki DK, Magne Maus, Amdi og Duggen Dabs. Det er det helt farlige lineup, vi har med at gøre med i dag. Ja, er det Amdi? Hvorfor er det, du har kun 1300 ilo? Det er, fordi han er røvsut. Det er faktisk ikke sjovt. Du har ikke noget at sige til det. Hvad skal jeg sige? Altså, jeg kan bekræfte det. Ej, det er bare fris, vi hygger bare, når vi gamer. Det er måske derfor. Det synes jeg, det er god stil. Husk hyggen. Ja, hvad er gennemsnitslængden her? Ja, jeg har fucket op. Der er jo ikke nogen. Hvorfor du går herhen? B, N-O-G. Ja, B. Jeg er fuld ved, Med nogle spasser. En dinget bag bench. En dinget bench. Boost. B-O-S-T. Med O-W. Tæt for. Ja. En med to bench. En dinget bench stadig. Han sidder stadig close her. Jeg dø. Eller. Træk kniven. 700 pæk. Man skal bare, hvis man er inde på B, er de rusher. Man skal bare trække sig og holde sig lige så lang tid som muligt, så vi andre kan komme. Det gjorde jeg også. Jeg sad også korten. Jeg sidder lige større. Vil de komme B? Ja. Bro, kun. Vil de kort? Det er jo nødt til at korten. Jeg tænker, om de er short. Mange med midt. Er de op kort? Jeg lukker allerede, ja. Stars. Helt 28 stars. 1 minus 80. Det er f***ing løgn. Åh, du du er overvægtig, mand. Hallo, bare med CS, du ikke. Det var da godt, så kan du lade være med at skyde mig. Nej, men jeg kan ikke skyde så minimeret mig. Hvad f*** sker der? Ser ham ikke. Jeg har pallet. Ændret B. Der er to ud med et mønst. Paller sen. En træk venstre side. Hørte du, om han løb væk? De løber tilbage, de løber tilbage med. Ja, han er i T-spawnen nu. Det er ikke en bagøen. Han løber op, paller sen. Hvorfor er der en checker der? Altså, kan du slukke streamen, din lille luder? Kraftedet, mand. Du er ikke nok båndbredde til at se Ramazan og Jax, der streamer samtidig, mand. Ej, man skal også lige tage nok. Ikke spæk mig nu, Jax. Nu går jeg rundt. Jeg kan lige se, at man sidder i chatten. B gang nu, løber. Ja, han kigger efter botten. Ja. Jeg skriver på dig. Nej, jeg bomben. Hent op med bedre. Det er top med venstre side, han lige skudt botten. Han kiggede efter botten, så skulle jeg ham. Det er da lige for fris bare, som bliver ude, så. Hallo? det er da rigtigt. Vi har vundet første runde, fordi du ikke var her. Jeg har skulle heller ikke kunne gøre det. Går det godt med dit pride? Games. Jeg forstår stadig, hvad det er min, der går ud på. Den eneste regel er, at Jax ikke må dø, fordi så ved vi jo, hvor vi alle sammen er. Sandt. Han kan også bare spæk en. Spæk. Bare spæk mig, jeg laver ikke det. Jeg går herovre. Ud midt. Ud bag øen. Der er ikke bag øen, eller hvad? Okay, jeg har skudt en. Ud bag øen. Der er bag øen nu. Han fik netsmasken til at tøve. Nede på A-siden nu. Her UG. Nice. Jeg holder UB. Pats op. UB. Woo! Ikke sin Twitch. Det er sin Steam. Pats over ryggen. Pats op bag jer. Jeg skal lige have en reload. Åh, der er to. De planter. Nej, løber du ind foran mig. Nej. Nej, nu skal vi lige tage sammen. Tak. Sidste mand. Dræb ham ordentligt. Nice. Stop. Jeg har bag. De kan godt være ude bag øen. Kort død. Kan du molo bag øen? Der er der. En bag øen. En bag øen. Jeg har ikke nogen molo. Næt af øen. Molo af øen. Molo af øen. En uge også. Helt han kigger op mod jer. What? No, what? Han er foran midtstræ. Hvad eller hvad? Varmer. Men det er en A, det her, tror jeg. Prøv, jeg smukker en diske, så flasher over bænken. Ja, tre. Alle ramp. Jeg smukker en diske her. Flasher over bænken her. Han er default. Han er default. Under. Nåååål. Jeg løber bare kun igen, der. Ja, jeg skal bare have en flash over. Den får du med det samme. Ja, B. Meget. Rigtig meget B. Der kommer med hurtigt. Jeg flasher ryg på, jeg har. Har vi ikke molo, eller hvad sker der? Hvorfor får vi ikke molo? Det er Kar. Død. Smukker venstre. Har vi sit bomben, der? Jo, de er frem nu. Okay. Kar. Iskoldt. Nice. Han fik sammen bare et skud op i efter. I midt. Okay. Smukker. Resmukker to gange i window. Nej, jeg så et hoved med. Det er ikke en one way. Der er en helt ude med. Det er close. Window. Fuck window. En mid. Jax, flash over mid. Jeg hører nogen gå tilbage fra B. Jax, flash over. Jeg ved ikke, hvor han er henne jo. Han er ugelt, så. Det er rigtigt, der tilbage. To mid. Jeg har ham. Jeg kan lige lægge om. Nice. Nej. Kør det B. Jo, der er B. Meget B. Åh, jeg bliver hårdt. Mid højt. Prøv at skrive ind i masken her. Big Jax. Hvad laver de? Lige i burden, man. Okay, sluk mig i kånd, hvis der kommer molo. En halv palles. Vi er fire på midten her. Vi er fire på midten. Åh, der sker meget af. Der flasher over bænk, så strafer I. Flasher her. Den er default. En sidste også. Jeg har højere om default. Det var jordens værste nade. Fik ham default. Jeg brænder. En sidste. Ude. Ude smukken. To. Under. Nej, shit, det er en under, ja. Tetris.
Nice. Varmt. Jeg har masser af penge. AV et eller andet sted. Ja, nej, jeg har masser af penge. Du har dadler. Kan du bruge dem AV på den? Folk, der ikke har luret, at Source 2 allerede er i spil. Ja, ja. Han er ikke ude. Det kan det være han. Jax, jeg skulle gå bag dig. Jeg kan flashe op højre, Jax. Han er listet ud D. Jeg skader ham søgs 94. Der er en AK til at freeze. Con død. Ind med Con. Con igen. Død. To døde. Tre døde. Læg bare helt lækkert en Con. Okay, han har bare. Han dræber da ikke med HDHP. Men jeg kan tage en AK. Gordon. You winning? Okay. Yeah, we just won a game last game. And we are looking like we winning this one. Det er svært at fokusere, når vi kigger på den anden side. En UG også. Flash over vinter. Jeg hopper ned i UG om en sekund. En UG. Han er fremme UG. Jeg kan ikke se ham. Jeg nettede mig selv. Der kommer en window her. Smukker window. På UG. Bump med A. For helvede. I hvert fald hvis det ikke var os, der var smukket. Kan jeg en 20? Top mid. Ja, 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 ja. Jeg flasher dem. De er helt videre her. En eller to uden. To, en eller to på A. Ja, hold op. Her om der er sort tøj på. Nej, der er en til, der er en til. Lækket. Lækket bag, klar. Sidste ukendt. Han hedder Dugan Babs. Kommer nok bag fra B. Ja, jeg vidste det. Han er CT. Kom frem nu. Nice. Dugan Babs. En CT. En window. Du har bomben, Jax. Det er højeste window. Det ved de jo ikke. Det er ikke skønt. En, det er CT. En, det er på stik. Kort. Han sidder dit. Lad os så ringe! Ej, Jax, luk lige stream hurtigt. Alt for meget pres. Stream. Men hvis du har livsnufri, så er det ikke fedt. Det har jeg også. Okay, man. Jeg har psyket dig. Short. Short. Det er kontra. Ja. Men det er holdt! Korten også. Jeg mener det, jeg har taget en... Kon, du har 15 skud, yes. Jeg har taget en doktorgrad i scout-vinduet. Gør noget short. Begge tagget! Han er short. Han er tagget. Nej, han er til højre. Han er fik tagget ham der. Han skyder sgu lige. Jeg skyder ham i vinduet, men så skal I lige gå væk. Nej, jeg gør det bare. Nej, nu går du væk. Hvad laver du? Jeg står der en med AV. En med uden. Short. Åh, skulle tåle den tilbage. Det er dejligt, jeg kan ramme dig i hovedskade, du er kun ved 18, altså. Jeg skal nok skyde ham her bag i. Pink kort. Jeg kom ud efter på 19. Dig. Pas på 19. Han er bil overvendt. Han står f***ing og holder under med en AV midt ud i midt, mand. Altså, hvad f*** tror han der er? Bare lige vent her, Friis. Han er op. Han er bare et orb i midt. Han er også orb i B-gang. Han er så vild, men jeg håber bare, han er stadig godt, de ved, jeg står her, fordi det er mærkeligt, de smoker den, den her gang her. Prøv at stå venstre. Spiller for et hold med jer lidt lort. Nej, det er det ikke. Skal ikke være en del af den. Okay, hvornår kommer han? Hey, kan I vente? Ja, han er sgu klar på den. Han er klar på den, den luder. Det er ikke et skæld, tror jeg. Streamsniping, ja. Hvis du kan stack, dobbelt din gæld. Er vi to? Så er det god tid. Det er ikke et skæld, tror jeg. Hvem sagde det? Det sagde jeg. Jeg flasher kun, bare løb. Han skyder mig igen. Nice. Igen short. Push B, eller hvad? Vi burde kunne gå B. Skal ikke bare gå B, vi har lige fået en short. Jo, vent lige. Da, han står hop, Jax. Stand up, Jax. Vi skal ham. Giv mig lidt tjek. Tøst, jeg spiller i går. Problemet er, at vi skal snart have fart på, du ved. De ved, hvor vi er. Nå, okay, jeg har okay. En mod. Okay. En dør. Stand der. Fed. Han bare okay. Han kom bagfra. To køkken. Han skal klare på ham. Jeg synes, to køkken i minus. Det tjekker jeg. Ja, syg. Flash og mat. Hvordan? Flash con, et lov, løber. Der er en op på Balk. Hvad siger du? To døde. Balk stadig ikke. Halv dog. En døde. Hold! Under. En con. Et noget midt. Jamen næ! En under. Okay. Det var ikke en kamp. Ja, freeze. Ja, nu må jeg lige... Hvor ligger der en MP til mig? Yeah, but it's tough though, yeah. 2B. Can I have? You just gotta use samples when you're making music. Making everything from rock bottom is pretty... Okay, jeg flasher her. Pretty hard. And there's no reason to do it. Så kort. Jeg må lukke korten. Der blev sagt 2B, jeg stod derude. Jeg sagde, jeg tror. Åh nej. Like, there's no reason to invent the wheel every time you make music. Det er sjovt. BASE! Det er han sgu også. Pindu-dreng, han er...
I mean, like, if you're a good producer, it's not hard to make a living out of it. Because there's a big difference between being a producer and an artist. If you're good being a producer, you will get jobs. Or you're being an artist, it's like creating a brand. An Avicon, Avicon. So there will always be people who want to make music with a producer. He's really talented. So in the end, that just depends on networking and how good you actually are. De har en scout og navy. Vil du prøve at holde i gang? Nej. Jax, welcome to the Facebook Facts. Jo. En ticket. Og en jungle. Ja, giv mig lidt tjek. Han skal nok komme ud i vinduet. Kan ikke lige få nogle flere kills? En CT. Det var ham på vinduet. Hov. Åh, den nåede. Det var ham på CT. Stas. Short og cut, tror jeg. Synd for dig. Jeg troede, det var tekst, der fik dig. Det er ikke easy. Easy clap. 12 ILO sikkert, eller så. Nå, tak for game. Det var sgu lige min sidste. GG. Det var fandme GG. Tak for games, mand. Det var fandme fint. Tak for gamings.